Den 8. december. Isbjørnen. Bamsen Geo er ude at gå en tur i sine nye, gule vintergummistøvler. Geo og nissen er på vej ud af junglen for at finde vej videre til deres næste stop på rejsen. Nissen tager sit magiske kort frem. Han holder det strakt ud foran sig og lidt op i luften, som om han prøver at opfange et signal. Kortet begynder at ændre sin retning, og den store jungle udskiftes med ingenting. Kortet er helt blankt og hvidt. Måske er kortet gået i stykker, siger Geo bekymret. Nej, Geo. Jeg tror simpelthen... Nissen holder en pause. Jeg tror simpelthen, at det er sne! Hi-ho, bang, bang! Nissen kigger på kortet igen. Nu kan Geo godt se, at kortet viser vej til et sted fuld af sne. Geo bliver lidt spændt ved tanken om alt den dejlige sne. Men hvordan kommer vi derhen? I samme øjeblik hører de en lyd bag sig. De vender sig om og ser papegøjen fra lagunen lande let og elegant. Jeg hører, at I skal videre på jeres rejse. Jeg skal selv mod ishavet, og tog jeg gerne med. Men for at det skal lykkes, skal I løse endnu en gåde. Den er ikke blød, men smadrer sød. Og skal jeg flyve fri, må jeg have energi. Den knaser og har glød. Den er lækker og sprød. Og det, jeg skal bruge, er en magisk banan, udbryder nissen. Nød! Papegøjen ser lidt træt ud og vender sig mod Geo, der sagde nød, og nikker opmuntrende. Geo tænker på, om han skal gå tilbage til junglen og finde en kokosnød. Men en kokosnød er godt nok ikke særlig lille. Geo hvisker for sig selv. Ikke blød. Sød, lille og sprød. Geo bliver sulten af al den tænkeri og snak om mad. Han sætter sig på en sten og kigger i sin rygsæk efter en snack. Geo finder de honningristede peanuts frem og spiser et par stykker, da det pludselig går op for ham, at peanuts er nødder. Geo synes selv, at honningristede peanuts er ret magiske, men de skal nok bruge noget ægte magi. Heldigvis kan nissen hjælpe. Geo holder en håndfuld honningristede peanuts frem, og nissen svinger sin nissehue rundt og rundt, indtil der falder magisk julestøv ned over de små, sprøde nødder. Geo puster, og stødet forsvinder, og efterlader de honningristede peanuts glimtende og glitrende. Geo går hen med dem til papegøjen. Værsgo, siger han. Papegøjen spiser glad de små snacks, og straks efter spreder den de røde vinger ud, der nu virker endnu større end før, og beder Geo og nissen om at hoppe op og holde godt fast i rygfjerne. Så letter de. De flyver hurtigt afsted, næsten helt oppe i skyerne. Geo synes, at det er ret magisk. Mens de flyver afsted på den store papegøje, tager Geo sig et lille hvil, mens han lytter til vinden.
Efter lang tid lander de i det kolde Arktis, hvor sne og is dækker landskabet så langt året rækker. De takker papegøjen for dens hjælp og vinker farvel, mens de ser den lette og flyve videre mod ishavet. Nu kan de endelig fortsætte deres søgen efter endnu en del af julestjernen, som de håber er gemt et sted i alt det hvide. Geo trækker sin hue godt ned over hovedet, og i rygsækken finder han sit halsterklæde. Han binder det tættere omkring sig og puster i hænderne for at holde varmen. Geo trækker det magiske kort frem, der viser en lysende plet midt i det stiklædte landskab. Vi skal følge dette lys, siger nissen og peger. Det er nemlig der, de finder det næste spor. De tager afsted ud på den iskolde rejse, og deres ånde danner små skyer i den friske, arktiske luft. Efter en lang gåtur ser de pludselig noget stort og hvidt bevæge sig i horisonten. Geo kniber øjnene sammen og ser, at det er en stor isbjørn, der kommer roligt vandrende imod dem. Isbjørnen stopper et stykke fra dem og ser venligt på dem. Velkommen til mit rige, siger isbjørnen med en venlig stemme. Hvad bringer jeg til disse kolde egne? Geo og nissen forklarer, at de leder efter julestjernen, som er blevet stjålet og delt i flere dele. Isbjørnen smiler. Jeg har hørt om julestjernen. For ikke så længe siden fandt jeg noget skinnende i sneen, og jeg har opbevaret det sikkert. Geo og nissen ser på hinanden med håb i øjnene. Vil du vise os det? Spørger Geo. Isbjørnen nikker og fører dem over en snedækket slette til en stor isblok. Her er den, siger isbjørnen og bruger sine store poter til at fjerne sneen fra blokken. Inde i sneen kan de se noget, der skinner svagt. Jeg fandt det og vidste straks, at det var vigtigt, siger isbjørnen. Jeg har holdt det sikkert for jer. Geo kigger på isblokken. Men hvorfor er den inde i en isblok? Isbjørnen kigger lidt flovt ned i sneen og skraber lidt med poten. Måske glemte jeg den nede i vandet, og så frøs den til is. Geo og nissen kigger på hinanden og ved ikke helt, hvad de skal gøre. De prøver at banke på isen, men der sker ingenting. De står længe og tænker, før nissen pludselig får en god idé. Julestemning varmer, så måske kan lidt julestemning og julemagi hjælpe. Nissen begynder at synge en julesang, og Geo og isbjørnen slutter sig hurtigt til. Mens de står og synger, svinger nissen sin nissehue rundt i luften, så den drysser magisk julestøv over isblokken. Hi ho ho bang bang. Sneen smelter langsomt væk, og de kan tage endnu en del af julestjernen op. Tak for din hjælp, siger nissen med et stort smil. Det var mig en ære at hjælpe. Pas godt på jer selv og vær forsigtige. Geo og nissen lover at være forsigtige og vinker farvel til isbjørnen, før de går videre. Det er koldt, og der er ikke rigtig noget sted at sove. Så får Geo og nissen en god idé. De har før bygget en iglo sammen med nogle pingviner. Der er masser af sne omkring dem, så det ville være et perfekt sted at bygge en iglo. Eller i hvert fald en snehule. De begynder at skrabe sne sammen med deres fødder, så de til sidst har en kæmpe snebunke. De banker lidt på snebunken,
og graver en indgang og fjerner noget af sneen i midten, så de har mere plads. De slår lejr for dagen i den lille snehule. Inde i snehulen er der overraskende varmt og hyggeligt. Geo tager det varme tæppe på og siger godnat til nissen. Han tænker på dagens oplevelser og glæder sig over at have fundet endnu en del af julestjernen. Han lukker langsomt sine øjne, og som altid hører han sin yndlingssang. Det har været en god dag.